Scenarie. 100 balloner løfter himlen over morgenen. På græsset ligger en mand og en kvinde. De frydes over 200 balloner sendt til værs. De to udsagn punkterer hinanden, eller vi forsøger at holde snor i stumperne, eller i 300 balloner. De kan godt være grønne. Lidt ligesom omgivelserne. Tæt med gymnastikpigen folder hovedpersonen en præsending omkring den. Lidt væk er omgivelserne. Blå og lidt tåget. En prik fra en rød Ford Mustang kan ses. Det kan være, der slet ingen balloner er. Vi ryster klodserne af os. Vi vil stå frit på jorden. Sådan her. Vi vipper på fødderne. Vi binder slipset og går ud. Vi kigger på parfume i butiksruder. Ser en teaterforestilling. Vi går til begivenheder og fester. Vi keder os. Vi lader kroppen spændt falde frem. Vi spænder i anklerne. Læggene stopper. Vi spænder i ryggen. Omlægger vægten og vipper tilbage til nulpunktet. Bagud og bagover. Spænder i skuldrene. Stopper. Og fremad fremdeles. Vi vipper. Vi fejrer blade og fylder år med balloner for at slippe fra dem igen. Vi tilstræber det entydige. Skønheden præpareret i en præsending. Stramt. Omgivelserne er blå og grønne og røde. Gymnastikpigens krop ligger lige bag bænken. Nu har de fundet hende, og vi har ikke ord. Fra huden falder bladene som balloner, ingen giver luft. Et lig lige bag bænken. Ved siden af stoppestedet sidder hovedpersonen sammenkrøbet. Her er han. Han venter. Ham har vi ikke mødt før. Eller det har vi. Måske igen. Alt fyrer omkring ham. Gule blade. Grønne balloner. Beskrivelser af en park. Hans bevægelser. Alle ordene. Hovedpersonen kommer ikke tættere på sig selv. Man kan ikke komme længere med ordene. Bussen er kørt. Man må gå tilbage. Starte forfra. Alting begynder med en beskrivelse. Vi vil beskrive hovedpersonens påklædning. Vi vil karakterisere den som ulastelig. Skjorte, bukser, sko. Det betyder noget, måden vi siger det på bøjle og til tumbling, eller strygefri. Vi tager gerne beskrivelsen på os. Vi iklæder os flere ord om hans påklædning. Tøjet er nu ikke længere det samme. Det hele er ikke længere det samme. Det hele er ikke det samme som lige før, som nu. Hovedpersonen er for det meste påklædt. Vi beskriver tøjet. Hovedpersonen vipper på fødderne. Vi har sagt, han skal lade være. Han står der ved siden af gymnastikpigen, vipper. Han kunne virke nervøs. Han siger, de skal sætte sig. Hvad betyder det egentlig at sidde på bænken? I ordene og imellem alting. Fødder, der nu står alene ved stoppestedet. I stedet for. Det er betydningen. Der er hele tiden konsekvenser at tage. Hovedpersonen har habit på. Han har ikke slips på det punkt, at han nøgen. Ikke at det gør forskel, men det gør det. Det hele siger noget. Det vil sige et ord som ulastelig. Det vil sige 6, 5, 4 eller hovedpersonen. Han tæller ned. 3, 2, 1. Se, vi er her. Vi står her endnu. Nu igen. Og her er hovedpersonen. Han træder ind igen. Vi spørger, hvor han har været. Han har hentet cigaretter. De er det og det mærke Dunhill. Det er vores cigaretter også. Der var ikke andet. Han kunne have lånt en skidt pyt. Hovedpersonen trækker skuldrene op til ørerne. Sådan skidt pyt. Han fortæller, at han også lige var nede forbi stoppestedet. Han så, om hun havde taget bussen. Om den var kommet. Om hun var kommet hjem. Her er han. Vi ser ham. Først senere ved vi, om blikket viger, hvad hans navn er i folkeregistret, hans skyldsregister, hans følelser, hans forhold til filterløse cigaretter. Han tager en op af pakken. Nej, han begynder som man altid gør. Man tager pakken op af brystlommen, man trækker toppen af folien, man afriver stagionen på banderolen
langt højre side! Hovedpersonen banker lidt på pakken, tager en cigaret ud og op mellem læberne. Han tænder cigaretten med en tændstik. Først senere kommer han til kort, så vil vi altså af med ham. Men nu, her er hovedpersonen.